Det er alarmcentralen. Jeg har kørt min cykel og slået mit knæ. Lige på lige. Det er alarmcentralen. Jeg er lige blevet overfaldet ved stjålet. Jeg bruger politiet lige nu. Ja, du har taget narkotika, er det korrekt? Jeg er bange. Men det er jo ligesom din egen skyld, ikke? Chef. Du er heldigvis tilbage på gaden efter i morgen. Det er jo dejligt. Det ringer. Det er alarmcentralen. Hallo? Taler med Iben? Hej, skat. Har du drukket? Nej, det har jeg ikke. For helvede. Hvem er du sammen med? Iben, ved personen, du er sammen med, at du har ringet 112? Nej. Er du blevet bortført? Ja. Iben? Hvem er det? I skal ikke blande jer. Kom on, mor, nogen jeg er fra politiet. I er vogtere. Og en, der har brug for os. Det er ikke din opgave, det her. Kør efter. Ah, han blikker af. Han er ved at køre motorvejen. Han må se dig. Jeg tager en 6-årig pige, der sidder alene hjemme. Jeg har lovet hende, at hendes mor kommer så hjem. Så stopper du.